Hej. Jeg håber ikke, at solen irriterer eller noget som helst. Så ja. Okay, den her video bliver en lille velkomstvideo til min kanal. Fordi at, jeg har lige startet en ny kanal, som I kan se her. Det er min første video. Ja. Og jeg har haft 3 kanaler før den her. Med nogle rimelig cringe videoer, nogle af dem. Så jeg laver en video en anden dag, hvor jeg sådan lidt reacter til nogle af de cringe videoer. Okay, så det den her video skal handle om, det er, at I kan lære mig at kende til alle jer nye, som ikke rigtig har set mig før. Her er lige et indblik til jer, der ikke kender mig, som ikke har set nogle af mine gamle videoer, så kan I lige få at vide, hvem jeg er. Jeg er en dreng på... No shit. Jeg er 13 år og bor i en by, der hedder Høng. Jeg kan rigtig godt lide at spille fodbold og lave YouTube-videoer. Ja, så jeg sagde, at det ikke er min første kanal, så jeg ved lidt omkring YouTube. Så ja, jeg tror, at tilsammen vil jeg have 200 subscribers på det gamle. Jeg synes, det er rigtig sjovt at lave YouTube, fordi det er sådan meget det er meget grænseoverskridende faktisk, og det kan jeg godt lide. Sådan lidt bryde nogle grænser. Prøve noget, man ikke har prøvet før. Og så synes jeg også bare, her kan man komme af med alle sine tanker og sådan noget. Så det er ret fedt. Det er faktisk ikke min idé at lave den her nye kanal. Det er en ven, der hedder Malte, som sagde, at jeg skulle prøve at lave en ny kanal. Så den her kanal, det bliver vlogs, challenges, bare sådan nogle snakkevideoer. Det tror jeg er det, som I skal regne med, der kommer på den her kanal. Det kan godt være, der kommer noget gaming, det kan jeg ikke svare jer på. Men det er ikke sikkert. Det var en meget kort video det her, men jeg håber alligevel gerne, I vil følge med. Og selvfølgelig skal der nok komme nogle flere videoer. Så ja, vi ses ellers bare. Håber I vil følge med. Hej.